Ja, klokken er, hvad er den, 22.00 foran Westfalenhallen i Dortmund, hvor Danmark har lige har tabt til Ungarn med 3-2. Fanger vi lige dagens dommer, Mark Beckmann, og interviewer Christoffer Stoff Petersen her. Værsgo. Vi starter ved at sige, det hedder, jeg tror, det hedder Westfalenstadion. Når det så er på plads, så... Mark, tak fordi vi må låne 2 minutter af din tid. Det bliver nok ikke 2 minutter, det bliver nok 32 sekunder, men alligevel. Okay. Dommer på centerkort i morgen, går der rigtig om? Ja, på tre. Ja, hvordan bliver det? Det bliver godt, prøver. Ny oplevelse. Så... Du har ikke kørt på centerkort før? Nej, så lidt bedre kampe og lidt mere ting. Så... Kan vi få at vide, hvad det er for en kamp? Det ved jeg ikke. Det ved du ikke? Nej. Du ved heller ikke, om det er herre- eller damekamp? Nej. Hvad håber du på? Jeg håber lidt på den her kamp. Det gør du alligevel, ja. Hvad synes du om dommerstandarden her i turneringen? Gennemsnitligt meget godt. Tøstræk. Hvad synes du om de danske spillers indsats? Du har også haft mulighed for at se lidt. Og svingende, ikke? Meget svingende. Kæmper godt i dag, synes jeg. Det er så alt. Men første kamp måske ikke så god. Mark, okay. Nu har du set en masse kampe her. Hvad synes du om spillerne og deres server og skjulte arm og jeg ved ikke hvad? Er det bedre end de danske spillere, eller er det lige op, eller er det værd her? Skjulte bolden, mener han. Altså, man kan ikke skjule armen jo, så skjulte bolden. Ja, ja. Tager vi lige det. Ja. Standarden er okay. Pigerne server fattelig lovligt. Den sidste Jonathan spiller mod i Ungarn server ubeskrivelig lovligt. Ja. Ja. Vi takker herfra. Vi ses i morgen til en ny Brauen kamp, og ja, ha' det godt.